Hej alle sammen, og tak fordi I endnu en gang vil kigge indenfor i køkkenet. Der er flere i kommentarsporet, som har talt om farserede porrer. Og det er jo en ret, der hører med til det gode gamle danske køkken. Men jeg må faktisk komme med en tilståelse. Jeg har af uforklarlige årsager aldrig lavet farserede porrer. Retten var ikke på menukortet i vores barndomshjem, og heller ikke hos vores mormor, som jo ellers serverede alle de traditionelle danske retter. Men altså sjovt nok ikke farserede porrer. Men jeg har altid tænkt, at den ret må jeg prøve at lave en dag. Og ved I hvad? Det bliver simpelthen i dag. Og skulle der nu sidde nogle farserede porre-eksperter, så håber jeg ikke, at jeg træder alt for meget ved siden af. Og med disse ord, så lad os se at komme i gang. Vi skal have fat i nogle pæne porre. Helst med nogenlunde samme tykkelse. Skær dem i stykker på ca. 10 cm længde. Toppene kan du eventuelt fryse ned og bruge til suppeurter en anden gang. Porrestykkerne simres roligt i hønsebouillon, til de lige akkurat er møre. Det er vigtigt, at de ikke får for meget, for hvis de er helt slatne, så bliver de altså svære at pakke ind i farsen senere. Fisk dem op. Og lad dem køle af. Så skal vi i gang med farsen, og der starter jeg med et stort løg, som jeg kommer i blenderen sammen med mælk. Og der blendes. Og så kommer jeg to æg i og blender igen. Jeg kunne selvfølgelig også bare have revet løget fint. Nå, så kommes den våde blanding op i rørskålen, hvor jeg har en portion hakket kalv og flæsk. Og så tilsætter jeg 3 dl rasp og salt og peber og lidt revet muskat. Så røres farsen grundigt sammen. Og den kommes op i en skål. Og sættes på køl, så den kan samle sig. Efter en times tid kan vi gå videre. Og jeg synes altså, at det var nemmest at forme farsen mellem 2 stykker plastik. Og her brugte jeg en frysepose. Flad farsen ud og læg et stykke porre på den. Og så er det altså bare med at pakke porrestykket ind i fars, så jævnt som muligt, så man får sådan nogle pæne, ensartede ruller. Og de skal paneres, først i sammenpisket æg, og derpå i rasp. Og her brugte jeg en blanding af almindelig rasp og den japanske panko-rasp, som er med til at gøre resultatet lidt lettere og dejligt sprødt. Så skal vi have stegt de farserede porrer, og det gør vi i olie og smør. De suger rimelig pænt med fedtstof, så det kan altså være, at du må tilføje lidt undervejs. Når de er stegt gyldne og sprøde på alle sider, sættes de i ovnen ved 160 grader, mens sovsen laves og kartoflerne koges. Kog stegepanden af med 3-4 dl af den bouillon, porrerne blev kogt i. Tilsæt 1 dl fløde. Og lad det koge op. Og sig sovsen over i en mindre gryde. Kog sovsen op igen, og jævn den med maizena rørt op i vand. Og her kan du selvfølgelig gøre den så tyk, som du selv synes. Jeg synes måske ikke, den skal være alt for tyk.
Min sovs skal også have et lille skridt kulør, så den bliver pæn lysebrun. Og så skal den smages til med salt og peber. Sukker var ikke nødvendigt, da porrene havde givet en naturlig sødme til bouillon. Og så er det vist på tide med det obligatoriske tværsnit. Og det ser da meget godt ud, ikke? Og så skal det serveres. Kogte kartofler, vendt med lidt smør og hakket persille. Vores gode pandesovs. Og så vores farserede porre. Og så skal jeg ellers for første gang smage farserede porre. Og ved I hvad? Jeg tror altså ikke, det bliver sidste gang. Dejlig velkrydret fars, mør, sødmefuld porre inde i midten, og en god sovs til. Det er altså hyggemad, så det forslår. Ja, det må jeg sige. Den ret, den er altså hermed indført i repertoiret. Og jeg vil også sige, dagen efter, sådan skiver af koldt farseret porre på et stykke rugbrød. Det holder altså også 100%. Tak fordi I kiggede med. Vi ses på næste mandag til noget nyt og spændende i køkkenet. Kan I have det godt så længe.